2013 har været et fantastisk spændende år i hele DLG, og jeg er stolt over, at vi er nået rigtig langt som koncern. Vi er i dag et af Europas største og stærkeste landbrugsselskaber med 8.000 engagerede medarbejdere. Svenske Foder har på 10 år fordoblet markedsandelen og firedoblet indtjeningen, og var i 2013 det selskab i koncernen, der havde den højeste indtjening per omsat krone inden for grove varer. 2013 var året, hvor vi satte stor fokus på effektiviseringer og lean, specielt inden for supply, der omfatter produktion, logistik, drift og transport. Det har ført til væsentlige forbedringer og en reduktion på næsten 10% i vores omkostninger i Danmark. Projektet rulles ud i 2014 i hele koncernen. To af de vigtigste begivenheder i løbet af året er, at vi rejste 1 milliard kroner via virksomhedsobligationer, og at vi købte endnu mere af energi- og byggeselskabet Team AG i Tyskland. Det er en stor forretning, der i 2013 havde en omsætning på næsten 14 milliarder kroner. Vi byder de 1.700 dygtige medarbejdere velkommen. Team AG er nu et datterselskab, og vi er rigtig tilfredse med samarbejdet, der giver os bedre bundlinje og konkurrencekraft. Og så lykkedes det for os for første gang nogensinde at rejse 1 milliard kroner via virksomhedsobligationer. Det er egentlig blot en ny måde at skaffe kapital på, og det bliver næppe sidste gang, at vi henter kapital på den måde. I juni måned opkøbte HG 11 planteavlsafdelinger i Østtyskland med en kapacitet på 350.000 tons afgrøder og en forventet omsætning på 1 milliard kroner om et par år. I sensommeren kom en god høst hurtigt og effektivt i hus. One Touch Only var med til at reducere vores omkostninger. I efteråret valgte vores koncernchef gennem 20 år, Asbjørn Børsting, at træde tilbage. Skiftet førte til en mindre rokade i topledelsen. CFO Lars Sørensen blev udnævnt som vicekoncernchef, og vi udgør nu DLG's direktion. Jeg er meget tilfreds med, at vi nu har en ledelsesstruktur, der afspejler vores 3 strategiske fokusområder: grovvareforretningen, vitaminer og mineraler og service og energi. Faldende omsætning og lav produktionseffektivitet har givet et utilfredsstillende resultat for Kongskilde Industries i 2013. Der er fuld fokus på det, og der er i gang sat en større turnaround, og vi er sikre på, at vi med de planlagte tiltag vil vende udviklingen. Max, der har vi fingeren på pulsen hele tiden. Det virker meget motiverende for at gøre tingene rigtigt, fordi der er jo ikke nogen, der kan lide at se en kurve, der peger nedad. Jeg vil gerne her i slutningen af filmen kigge lidt fremad. Vi skal i DLG fortsætte vores positive og ambitiøse udvikling. Vi har nået vores omsætningsmål på 60 milliarder kroner 2 år hurtigere end forventet. Nu mangler vi så at realisere en forbedret bundlinje. Derfor vil vi i de kommende år have fokus på at konsolidere koncernen og øge indtjeningen. Det er vi i ledelsen overbevist om vil lykkes. Jeg synes, vi går en meget spændende tid i møde med en forbedret konkurrencekraft inden for vores kerneområder.